Lørdag den 12. februar blev årets kåringer foretaget på Johannes Larsen Museet i Kerteminde. Kerteminde Kommune er vært ved dette kulturelle arrangement, og Kerteminde Kommune Fortjenstfonds årlige legat også uddeles. Arrangementet bød også på underholdning af koret ved Nord med Lili Agerskov i spidsen, og af nogle særdeles kompetente musikere fra Kerteminde Musikskole. Ja, for fanden står de op, eller hvad? Er de her brugt de op, og de her lidt? Ja, vi kommer på Kalmin Musikskole. Vi vil gerne spille lidt guitarmusik til at starte med her. Stykket hedder Cataluna af en, ja i virkeligheden en klaverkomponist, der hedder Albenis. Thank you.
lidt mere musik fra musikskolen. Vi vil gerne aflevere en lille musikalsk buket til jer, som gerne bringer jer til tre forskellige sindstemninger. Først prøver vi at gøre jer rigtig bange med sådan et klaverstykke, som handler om en rigtig uhyggelig væsen. Så når det er overstået, så kan I slappe af. Der kommer en smuk stykke fra fløjte og klaver. Det bliver spillet af Emma og Kersti. Og der kan I bare sidde og nyde det. Og til sidst, så må I gerne komme igen, kanadens glæde. Det tror jeg, I kommer alle sammen ved den sidste stykke spillet af Kersti. Men først skal I høre Philip. Og I skal høre, hvordan musikken kan udtrykke nogle gråheder, nogle virkelig frygtelig uhygge. Thank you.
Tusind tak for det til Kerteminde Musikskole. Nej, hvor var det flot. Så kommer koret ved Nord. Værsgo, lydscenen er jeres. Vi mangler 4 stykker i dag af sygdommen. Men vi har da glædet os til at synge. Og først skal I høre en dejlig jazzesang, When Sunny Gets Blue. All of me, why not take all?
without you. Take my lute. I want to lose.
Jamen, mange tak til koret ved Nord. Det var sådan lige til at blive rigtig godt humør. Jeg hører jer synge, I er meget smittende. Tak for det. Jamen, så kom til næste punkt i programmet, der hedder prisoverrækkelser til idrætsudøvere. Og jeg vil lige sige, hvem det er, vi er her i dag, fordi vi hjælper jo alle med at gøre det her. Jeg er her sammen med fotomanden dernede, kulturchef Hans Jansen, og han tager billeder, fordi det ligger vi ude på nettet. For alle dem, der ikke kunne være her i dag, de kan læse om det efterfølgende på kommunens hjemmeside, det her arrangement, og se nogle billeder. Så er det Lone Hansen og Louise Trier fra forvaltningen, og Jesper Smidt Nielsen, formand for Kultur og Fritid, og Erling Knudsen, formand for Folkeoplysningsudvalget. Vi hjælper hinanden med det, vi skal i gang med nu. For det drejer sig om alle dem, som har været ude og hente mesterskaber, som skal komme herop. Og jeg tror bare, vi går i gang. Vi er klar. Så vi starter med Langeskov Badminton og Bordtennisklub. Og der skal jeg bede om at se Henrik Bækkelund og Ole Jørgensen komme herop. Henrik og Ole, er I kommet? Fordi det drejer sig om... Nu skal vi lige høre, hvad det er, I har klaret så flot. Henrik, er det dig? Det er dig. Henrik har fået fynsmesterskab i bordtennis herreklasse 2 single, en førsteplads, og et fynsmesterskab i bordtennis herreklasse 2 double, en førsteplads. Og Ole Jørgensen har fået fynsmesterskab i bordtennis herreklasse 2 single og en tredjeplads, og fynsmesterskab i bordtennis herreklasse 2 double, førsteplads. Tillykke med det. Vi bliver i det regi. Det er nogle andre personer, vi skal se her. Det er Nikolaj Sørensen og Lasse Augustinus fra Langeskov. Er de kommet? Ja, I sidder der. Kom herop. Og det er to dygtige bordtennisdrenge, vi ser her. Nikolaj. Det er dig? Det går godt. Det er fynsmesterskab i bordtennis herre junior B dubbel tredjeplads. Og Lasse, fynsmesterskab bordtennis herre junior B dubbel tredjeplads. Godt gået. Tillykke med det. Vi er stadigvæk i den klub, og nu er det Jens Augustinus, og det er Jens, er han kommet? Ja. Du er der. Og der skal vi ved samme lejlighed have Martin Sørensen med op. Og det drejer sig om fynsmesterskab i bordtennis herre single 3. plads og fynsmesterskab i bordtennis old boys C herre double 3. plads og fynsmesterskab i bordtennis old boys C herre double 3. plads. Tillykke med det. Stadigvæk ved Langeskov Badminton og Bordtennisklub. Og der skal vi se Emil Stangerup og Sebastian Ravn Madsen. Ja. Er du Sebastian? Og det er Sebastian. Det var godt. Nu skal vi høre, hvad I har vundet. Og det er jo nemlig badminton, I er gode til. Og det er et fynsmesterskab i badminton U11 B herresingle førsteplads. Det var flot. Og fynsmesterskab badminton U11 B herredouble. Det var Emil.
og Sebastian. Fynsmesterskab i badminton U11B herresingle anden plads og fynsmesterskab i badminton U11B herredouble anden plads. Ej, hvor er det flot. Lykke med det. Og så har vi et fynsmesterskab i badminton. Det er Frederik Nielsen. Oi, oi. Og vi skal lige sige, det er det, der hedder fynsmesterskab i badminton U11A mixdouble. Er det ikke rigtigt? Jo, det var godt. Tillykke med det. Og vi har mere badminton. Det er Simon Brandt og Martin Juel Johansen. Ja, det var godt. Nej, det er rigtigt. Der blev sagt, der er navn på jakkerne der, så det er godt, det er en god ting. Og det er fynsmesterskab i badminton U13C herresingle førsteplads og fynsmesterskab i badminton U13C herredouble, og det var Simon. Og Martin, det er fynsmesterskab i badminton U13C herresingle tredjeplads og fynsmesterskab i badminton U13C herredouble. Tillykke med det. Og så skal vi se Simone Egelykke fra samme klub stadigvæk. Hun er på vej. Hun kæmper sig frem. Det er heller ikke nemt. Det var godt, Simon. Du kæmper dig også herop. Men du har jo også kæmpet dig frem til rigtig meget her, kan jeg se. Du er jo en rigtig dygtig pige. Du har fået fynsmesterskab i badminton U13 damedouble, en førsteplads. Og fynsmesterskab badminton U13A damesingle, en andenplads. Og fynsmesterskab badminton U13 mixdouble, en tredjeplads. Hold da op, hvor er du dygtig. Tillykke med det. Det ser det hele taget ud til, at det er en rigtig dygtig klub, fordi der er jo en hel side mere. Og det er Rikke Hundtofte Hansen, der skal komme herop. Står du også over i hjørnet, Rikke? Hun er også på vej. Hej, Rikke. Og Rikke, hun har vundet fynsmesterskab i badminton U15D dame single førsteplads. Og fynsmesterskab i badminton U15D damedouble, også en førsteplads. Nej, hvor flot. Tillykke med det. Og så vil vi gerne se Jakob Dinesen. Kommer der. Hej, Jakob. Og det, som Jakob har vundet, det er fynsmesterskab i badminton U15C. Herresingle en anden plads og fynsmesterskab badminton U15C herredouble tredje plads. Tillykke med det. Tak. Og så vil vi gerne se Camilla Ravn Madsen. Camilla, hun kommer der. Kom nærmere, Camilla. Hej. Der står jo en hel masse ting her ved dig. Der står fynsmesterskab i badminton U15D damedouble førsteplads, fynsmesterskab i badminton U15E damesingle tredjeplads, DGI landsmesterskab i badminton U15 damedouble førsteplads, DGI landsmesterskab i badminton U15M mixdouble førsteplads. Nej, hvor er det flot. Lykke.
så er det Anders Lyskær. Kommer derovre. Det er en af dem med navn på jakkerne. Så skal det nok gå. Hej. Og det hedder Fynsmesterskab i badminton U17B mixdouble 3. plads. Fynsmesterskab i badminton U17B herredouble 3. plads. Tillykke med det. Og så er det Mads Knudsen. Mads, han kommer der. Hej Mads. Og her står også mere end en ting med dig, Mads. Der står Fynsmesterskab i badminton U17A herredouble 1. plads og Fynsmesterskab i badminton U17A herresingle 3. plads. Tillykke med det. Jamen, så skal vi se en lyskører til. Den her gang, så er det Christina. Christina, står du også over i hjørnet? Nej, du kommer der. Kom nærmere. Hej. Christina, der står jo to ting her. Der står Fynsmesterskab i badminton U19M damedouble 1. plads. Og Fynsmesterskab i badminton U19M mixdouble. Der tager du også 1. pladsen. Tillykke med det. Så er det Lars Ole Hansen. Kommer her. Hej, Lars Ole. Skal vi se. Det er jo DGI landsmesterskab i badminton U13M herredouble 3. plads. Tillykke med det. Og så skal vi se Pernille V. Hansen. Kommer der, Pernille. Hej. Skal vi se. Det er jo Danmarks Badmintonforbunds Danmarks Mesterskab Ungdom U17A damedouble 3. plads. Ej, var det flot. Lykke. Og så må der jo stå nogen bagved, som også har været med og på det her til at ske, når en klub kan trække så mange mesterskaber hjem. Det synes jeg, der er godt nok er fantastisk flot. Så det var flere sider. Nu går vi over til en ny klub. Vi går over til Kerteminde Håndboldklub. Og det er et hold. Og det er et U10 pigehold. Er det jer, der sidder dernede? Kom herop med de fine røde trøjer. Det er nemlig rigtigt, der skal klappes, fordi det er jo tale om en Danmarksmesterskab i markhåndbold. Og er det flot. Tillykke med det. Jamen tak for det, piger, og så ser I jo rigtig godt ud i de jakker der. Skal du med med det? Men nu ser det ud til, at drengene de kan også godt. Så U10 drengehold. Vil I komme herop? De har smarte trøjer på. Kom herop med jer. Det er nemlig også nogle dygtige drenge, fordi de har vundet et Fynsmesterskab i Fyns bedste række, som der står. Tillykke med det.
Jamen, tillykke med det, og I ser også godt ud, drenge. Så skifter vi over til Birkene Boldklub. Det er dame, senior, syvmandshold. Kom herop. Er I slet ikke kommet, dame, senior, syvmandshold for Birkene Boldklub? Er der nogen, der kender noget til dame, senior for Birkene Boldklub? Ja, det gør du vel. Erling tager det med hjem. Jeg ved ikke, om alle hører, men sagde, at han havde trænet dem fra, de var helt små. Var det, du sagde, Erling? Ja. Og det, de har vundet, det er et fynsmesterskab i række C. Så går vi over til Kerteminde Skytteforening. Og det er Laust Helle. Kommer det her, Laust? Hej, og tillykke med det. For det, du har vundet, det er jo et Danmarks mesterskab i det, der hedder 15 meter riffel for børn. Det er ikke rigtigt? Jo, det er flot. Lykke. Og så går vi over til Langeskov løb og motion, og det kan jeg godt huske fra sidste år. Der er altså bare nogen, der kan løbe langt og løbe hurtigt der. Så vi starter med Conny Petersen. Conny, er du her? Er nogen, der kan se? Der er nogen, der bevæger sig derovre bagved. Er det Conny, der er på vej? Ja, hun kommer selvfølgelig løbende, som Jesper siger. Det er godt. Hej. Det, som du har vundet, Conny, det er jo et fynsmesterskab i 10 km landevej, individuel klasse, 50-54 år. Er det ikke rigtigt? Jo, det er flot. Tillykke. Og der er flere, der kan løbe langt der. Det er nemlig Britt Petersen og Bente Abeltrup. Nej, det er Britt, der tager med hjem til Bente. Du kommer der, Bente. Du er her også. Og det er også et fynsmesterskab i 10 km landevej hold, og det er aldersklassen 40-44 år. Tillykke med det. Det er flot. Og der er flere. Det er herre Gunnar Sørensen, Jørgen Skov, Jens Andresen. Er I? Goddag. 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 Og det drejer sig også om fynsmesterskab 10 km landevej hold. Og det er aldersklassen 60-64 år. Og så er der et fynsmesterskab også, ja, men I mangler en jo. Og der er to. Der står individuelt her, ja. Altså de tre første, det er hold, og så er der også et individuelt mesterskab her. 10 km landevej, fynsmesterskab. Det er flot. Tillykke med det. Vi over til en anden klub, der også er kendt for at tage nogle mesterskaber. Det er Kerteminde Tennisklub. Og det er Vanessa Tipp og Dennis Andersen. Hej. Velkommen der. Hej. Og det, som I har vundet, det er fynsmesterskab i mixdouble. Det er flot. Tillykke med det.
går til en anden klub, også trofast gæst hver år, når der skal uddeles de her ting. Klub, der også er kendt for at trække mesterskaber hjem, det er Kerteminde Vandskiklub. Og det første, det er Ture Ernst Nielsen. Du er her i hvert fald, Ture. Hej. Tillykke. Og nu skal vi lige høre, hvad er det, Ture han har vundet. Han har faktisk vundet Danmarks mesterskab i U10 trik guld. Er det ikke rigtig cool? Jo, det er flot. Tillykke. Og vi kører videre i samme kaliber. Det er Trine Folkmann. Kom du herop, Trine. Du var også heroppe sidste år, kan jeg huske. Tillykke. Det, som Trine har vundet, det er også Danmarks mesterskab. Det her U12 trik. Også guld. Flot. Tillykke. Og så kommer vi til Mikkel. Du sidder lige der, Mikkel. Kom herop. Fordi det, du har vundet, Mikkel, det er nemlig et Danmarksmesterskab i U14 trik bronze. Er det ikke rigtigt, Mikkel? Ja. Jo, tillykke. Det er flot. Tillykke. Og så har vi Martin. Du sidder også lige der. Kom her, Martin. Det er også noget flot noget, du har lavet. Hej. Fordi det er nemlig Danmarksmesterskab i det, der her U12, og det er slalom, sølv, og Danmarksmesterskab U12, trik, der tog du guld. Og det er flot. Tillykke. Okay. Så kommer der en, som jeg kender. Det er Franciska Friis Rasmussen. Det kan være, der lige en, der tager det med hjem. Kommer du herop, eller den tager det med hjem? Og hun har vundet Danmarks mesterskab i U17, trik, sølv. Så er der Frederikke. Jeg synes ikke, jeg har set Frederikke. Du er der, Frederikke. Kom herop. Og Frederikke, du er jo også rigtig dygtig til det her. Det er der slet ingen tvivl om. Du har fået Danmarks mesterskab U17, slalom, guld. Godt gået, Frederik. Og så er der Ib, som også er en rigtig dygtig dreng. Kom herop, Ib. Hej. Ib har den her gang vundet Danmarksmesterskab senior 3 herre trik sølv. Tillykke med det. Så skal vi op af vandet igen og op på landevejen. Det er Kerteminde Cykelklub. Og det er Anders Esvang Rasmussen. Du er der. Hej. Det, som du har vundet, det er jo et dansk mesterskab i enkeltstart for 0-18-årige. Så du er en af dem, vi sådan senere ser med sådan en fin trøje på og sådan noget. Er det ikke planen? Jo, ja. Tillykke med det. Det er flot. Og så tager jeg lige en tjekker. Kan det passe, at vi har uddelt alle? Der står ikke flere på listen, og vi har ikke flere kuverter. Så det var det på. Til priserne, og den første, det er det, der hedder årets foreningsleder. Og det er jo sådan, at foreninger og borgere det til, kan indstille, hvem man synes, det skal være. Og her der har vi fået en indstilling fra Langeskov Idrætsforening, og det er på vegne af foreningen, at det er Lene Henning, formand, der har indstillet Gunnar Jørgensen, og det er jo så et enigt udvalg, der har sagt, at det er simpelthen Gunnar Jørgensen, der skal være årets foreningsleder.
Og jeg har hørt, at det var et meget enige udvalg. Kom her. Vi skal lige blive her, for vi skal jo lige høre, hvad det er, du har bedrevet. Du har været kasserer i foreningen Uafbrudt siden 1974. Hold op, det er flot. Og du har på den kommende generalforsamling i slutningen af januar valgt at overlade jobbet til nye kræfter. Dog ikke anderledes, end han allerede har involveret sig dybt i andre opgaver i foreningen. Og du har gennem årene som kasserer været dybt involveret i tilbygningen af klubhuset i 1979, og i det hele taget er det ham, som har haft kontakten omkring vores klubhus, som jo er foreningens eget. Dette ikke mindst i forbindelse med kommunesammenlægningen, hvor han var foregangsmanden, der gik i dialog om en ny og for begge parter god ordning omkring klubhusets drift. Desuden har han været foreningen en god kasserer, som altid på sin egen måde har forstået at mane til besindighed omkring udgifter og indtægter. Således han trygt kan overlade en klub med en sund økonomi til sin efterfølger, som Gunnar selv ofte har givet udtryk for, at det jo ikke bare en forening, han har været kasserer for, men som han ynder at kalde det, en forretning. Ja, det var flot. Tillykke med det. Og selvom jeg sagde, at det var et enigt udvalg, så skal jeg også hilse at sige, at det var ikke nogen nem opgave, fordi der har været 11 indstillinger og 11 rigtige kompetente kandidater. Så det er jo dejligt, at vi har sådan nogle dygtige foreningsledere derude omkring. Så har vi det næste, der hedder årets foreningsmedlem 2010. Og det er også på bestyrelsens vegne. Det er bestyrelsen i Munkebo Forslag. Og det drejer sig om Arne Christiansen. Arne, er du her? Skal du komme i? Ja, du sidder der. Laura, tillykke. Og Arne er faktisk blevet indstillet fra to sider, både Lilian Munk Pedersen og Elise Jensen. Men jeg vil lige læse lidt op af, hvad det er, at du er så god til, Arne. Jeg har jo selv erfaret, men lad os nu lige dele det med nogle andre her, at Arne har været foreningsformand i de sidste mange år, gør et fantastisk, uegennyttigt arbejde. For Arne er Munkebo Forslag ikke bare en fritidsinteresse, men det er en livsstil. Og i den tid, at Arne har været formand, er medlemstallet i foreningen vokset støt og roligt i de sidste par år, mere end fordoblet. Og det er jo rigtig flot. Og det kan man også godt se ude i landskabet. De er mange medlemmer. Og det er mange glade og aktive mennesker, de mødes torsdag formiddag eller i weekenden til en frisk vandretur, eller deltager i de mange sociale arrangementer eller rejser, som Forslag også tilbyder, for at foreninger kan præstere en flot medlemstilgang. Og så vil jeg nævne lidt af de ting her, der står hernede, som du har sat gang i. Aktiviteterne i 2010 er med stor succes udvidet, også til at omfatte Langskov, hvor der kom mange nye medlemmer til. Og så var der et tiltag, der hed Nytårs Familiemotion, som netop for anden gang afviklede i Munkebo med mere end 100 deltagere. Og så er der Fjordens Dagvandring. Det er en lang vandretur på 55 km rundt om fjorden, hvor deltagerne kommer fra hele landet. Er det rigtigt, at de tager her til os for at gå en rask tur? Så må det jo være hyggeligt. Og der er også mange rejseaktiviteter ind- og udland, hvor medlemmerne kan deltage både på vandreture og se flot natur og få mange nye kulturelle indtryk. Så der sker rigtig meget omkring dig, Arne. Du får andre med på dine gode idéer. Og så står der her som afrunding, alle disse mange aktiviteter kombineret med Arnes menneskelige kvalifikationer og evne til at inspirere og motivere andre, gør ham til et oplagt eksempel på en foreningsleder, der fortjener den allerstørste hæder. Det er jo flotte ord. Ja. Tillykke med det. Så kommer vi til det, der hedder
årets borger. Sidste år var det jo vores kameramand der. Og den har du sådan passet godt på, den titel, Poul Erik. Fordi årets borger, det drejer sig jo om en borger, der gør noget særligt godt for kommunen. Poul Erik, han fik udnævnelsen sidste år, fordi han havde været med til at binde den nye kommune sammen ved at være aktiv til stede med kameraer og alle mulige begivenheder og formidle det ud. Og årets borger i år er også en, der har gjort en helt særlig indsats for Kerteminde. Jeg synes lige så godt, vi kan få årets borger herop, og så kan vi høre, hvad det er, at du får mor at gøre, Flemming. Flemming Kold, værsgo at komme herop. Nu skal vi høre, fordi der er jo meget at fortælle her. Det er jo sådan, at her i Kerteminde har vi rigtig mange frivillige, og vi laver rigtig mange events, store begivenheder, som er rigtig godt for borgerne, men som også gør, at vi får rigtig mange gæster. Og det er jo noget, der bliver lagt mærke til, både i resten af Fyn, men også i Danmark. Og som jeg har sagt det før, jeg vil gerne sige det igen, så er det sådan set ligesom med humlebyen, bien. Teoretisk kan den ikke flyve, men den gør det alligevel. Sådan er det også her. Vi burde egentlig ikke kunne lave sådan nogle store events, fordi det er vi jo sådan en mindre kommune, så hvordan kan det lade sig gøre? Jo, det kan lade sig gøre, fordi der er en masse ildsjæl, der får ting til at ske. Så om du er en humlebi, eller en brumbasse, eller en spredebasse, eller hvad du er, Flemming. Jeg vil tillade mig på en god måde at kalde dig en spredebasse. Fordi Flemming, du gør jo det, som faktisk ikke kan lade sig gøre. Og du accepterer ikke nej, og du maser på den gode måde, og du får så mange gode idéer. Det er ikke alle sammen, der bliver til noget, men det behøves det heller ikke, for du har så mange idéer. Bare nogle af dem, de bliver til noget, og det er jo det, at du har formået at omsætte dine gode idéer til rigtig gode aktiviteter for mange mennesker, og et rigtig godt renommé for Kerteminde Kommune. Og jeg vil læse lidt op, fordi dem, der har indstillet dig, det er nogen, der hedder Kertemindesejlerne. Vi har altså identificeret dem, det er ikke anonyme. Men det er Kertemindesejleren, der har indstillet Flemming til den her. Og de skriver her, at vi vil gerne indstille Flemming Kold og også Sail Event Kerteminde, fordi det er jo den organisation inde i sejlklubben, som du har stået for at arrangere. Og som der står her, at Flemming laver et uegennyttigt arbejde for at promovere Kerteminde, Danmark og dansk sejlsport. Og det er simpelthen rigtigt. Det er ikke kun på Fyn, men det er ude i Danmark, at vi er kendt. Og det er meget tit, hvis jeg er til et borgmestermøde i Jylland eller til et ledernetværk i København, så går der egentlig ikke ret lang tid, så siger de, Kerteminde, hvordan det er det år, der er så mange sejlstævner. Ja, siger jeg, det har I helt ret i. Så vi er kendt for noget rigtig positivt og noget rigtig sportsligt og noget meget talentfuldt ude omkring. Så det er jo godt at have sådan et brand. Men det her med Sail Extreme, det var du også foregangsmand for. Og det har faktisk været afviklet i 11 år, og det er jo rigtig mange unge sejlere med deres familier, der kommer op her hver år i pinsen. Faktisk 750 sejlere fra hele verden, der kommer hertil. Og det er jo sådan, at man blev udnævnt til titlen som Nordens bedste ungdomssejlklub. Det er det, der er kommet ud af det blandt andet, og det er jo rigtig flot. Så er der også det her med olympisk surfbræt RSX, som var VM, vi havde her i sensommeren. Og det var jo helt genialt, fordi det var jo også godt for turistsæsonen. Det var sådan lige der i skuldersæsonen, som det hedder, hvor nogle af sommerens turister var på vej hjem. Så kom der nogle nye turister, og det var de her sportsfolk, og det var nogle dejlige turister og gæster at have i byen. Så det var også dig, og jeg tror også, vi skal nævne Jens Thurø i den sammenhæng her. I har været rigtig godt makkerpar. Og det var jo en fantastisk positiv evaluering, der var omkring det arrangement. Det har jeg da selv hørt, men det er også det, der blev beskrevet her. Det, man blandt andet lagde vægt på i arrangementet, de holdt hver morgen et morgenmøde og sige, er der noget, vi kan gøre bedre? Så evalueringen lød jo på, at det var ikke bare korslagte arme, men det var en action-orienteret tilgang til tingene. Og det passede jo super godt på dig, Flemming. At er noget, der kan gøre bedre, så gør vi noget ved det, og lad os få det til at ske. Så det vil jeg sige dig tusind tak for, at du har lyst til at kæmpe for noget, der bliver rigtig godt for mange. Tak for det, Flemming.
mikrofonen, det er fordi, jeg vil egentlig kun betragte mig selv som repræsentant for den gruppe på 16 mand, som Sælevind kalder mine. Så jeg vil dedikere, eller hvad man skal sige nærmest den her, det er ikke, uden det var det ikke, altså jeg kan ikke lave det her alene, vel? Som du siger, Jens, men vi er 16 personer i den gruppe, som, som har stået sammen og afviklet alt det her, så tak. Det er nemlig rigtigt, som der blev sagt, det er et helt hold, der står bag ved det her, og der er mange, der laver det her sammen med Flemming. Også tak til jer. Så var det jo også lige for lidt siden, da Sejlklub fik årets initiativpris, der var det også holdindsatsen, man betonede. Så det er vi udmærket klar over, at det er fordi, man er god til at gå sammen og få ting til at blive til noget i Katvind Sejlklub. Så kommer vi til det punkt, der hedder Katvind Kommunes Fortjenstfond. Der har også været en del indstillinger. Der har været 8 indstillinger. Og der er sådan 3 pinde, at man kan, skal leve op til. Man behøver ikke leve op til alle 3 pinde på en gang. Det er nok at leve op til en af dem. Men den første, det er, at man skal have gjort en uegennyttig indsats. Nummer 2, at man skal have udført en imponerende præstation. Og nummer 3, i særlig grad at have behov for opmuntring. Nogle gange er der nogen, der opfylder alle 3, og nogle gange hænger tingene jo sammen, og andre gange er det et enkelt. Men så vil jeg se den første heroppe. Det er Hans Andersen. Kom også løbende, Hans. Og det er Karin Meisel, der har indstillet Hans Andersen. Og Hans Andersen kan det vinde motionsklub. Og det er som Karin, hun skriver, jeg vil gerne indstille Hans Andersen. Fordi han har gennem de sidste år, og i tag 2010, gjort et fantastisk arbejde for at få Kerteminde borgere til at deltage i motionsklubbens motionsløb, og det er lykkedes over alle måde. Hele året afholder klubben motionsløb mandag, onsdag og om sommeren også lørdag formiddag, og Hans er der hver gang og organiserer løbeholdene, således at alle niveauer bliver tilgodeset. Det har bevirket, at man kan komme til motionsløbene enten som fuldstændig nybegynder, eller som hardcore maratonløber, og få noget ud af det på hver sit niveau. Og i 2010 er succesen toppet med, at der har hver gang været omkring 100-120 løbere hver mandag og onsdag. Og Hans har udover organiseringen været meget informativ om forskellige tiltag for at undgå skader. For eksempel har han udleveret et løbeprogram, tilpasset de forskellige niveauer, han sørger for opvarmning inden for hvert løb, og det er lykkedes rigtig godt. Den entusiasme og løbeglæde, som Hans udstråler, er smittende for alle, der deltager. Den vedholdende deltagelse, som Hans viser ved at være med hver gang, er motiverende for alle. Derfor er motionsklubben heldigvis blevet en stor succes til gavn og glæde for alle, der deltager. De får frisk luft, naturoplevelser og bliver sunde af det. Det er da super. Tak for det. Så er der et ægtepar, vi skal se heroppe, som er indstillet af 2 forskellige foreninger. De er indstillet af Birkene Omegns Folkedansere på vegne af Jane Tolstrup, og de er indstillet af Langeskov Ældreidræt på vegne af Jens Tolstrup. Og det drejer sig om Inger og Jørgen Hansen. Inger og Jørgen, I sidder der. Jamen, vi skal lige høre, hvad det er, I går og gør derude i Birkene.
Det første, jeg vil læse op, det er fra Birkene Omegns Folkedansere. De skriver her, at begrundelsen er, at de frivilligt og uden nogen løn ligger næsten al deres tid i Hans Tausen-centret. Og for vores forening er det af vital betydning at have dette sted at samles. Inger og Jørgen holder det i fin orden. Der er altid rart at være, og man er meget velkommen. De har fortjent at blive hædret. Og så er der fra Langeskov Ældreidræt, der siger, at de har mange år lagt en meget stor del af deres tid på ulønnet arbejde i Hans Tausen-centret. Jørgen sørger for dagligt vedligehold af lokaler, inventar, værktøj og alle forbrugsting. Inger står nu alene for booking af lokaler til møder, kursus, gymnastik, kaffe til gymnasterne og mange andre aktiviteter. De arrangerer busture, fester og sammenkomster. De sørger for bespisning og udstyr til kursister. Og centret holder sin mønsterværdig orden ude og inde. På det sidste er Inger desuden begyndt at lede stolegymnastik og anden hjælp til de mindre mobile. Ægteparret gør centret til et eftertragtet og meget benyttet sted for andre. Det er da en flot indsats. Tak skal I have for det. Det er da værdifuldt. Jamen så er vi faktisk kommet igennem formiddagens program. Fik jeg lige styr på teknikken. Det er jo fordi, at der er flere, der har indstillet nogen til flere ting. Så Flemming, du skal faktisk komme herop igen. Du er også indstillet til den her fortjenstfond. Det er derfor, jeg ikke rigtig lige kunne finde ud af, hvad jeg gjorde galt. Men du skal komme herop igen. Og det er så med den samme begrundelse, som der var før. Og det er jo særligt den her uegnede indsats. Du gør kæmpe arbejde, for, ikke for din egen skyld, men for andres skyld. Tak for det. Det skal du have med. Så er vi kommet til det punkt, der hedder fotografering af de prisbelønnede. Så jeg håber, I vil være venlige at stille jer til rådighed, jer der har fået priser over for pressen. Det må I finde ud af sammen med pressen, hvordan I stiller op der. Og så er vi vært ved et glas vin og glas sodavand, er det ikke sådan? Og så vil jeg sige tak, fordi I kom, og have en god weekend, og gå ud i det dejlige vejr. Og på gensyn til